Magnus, velkommen til CEO i Ascelia Pharma, Magnus Corfitzen. Velkommen til endnu en gang. Og du er jo dansk, selvom du er noteret i Sverige, og hele topledelsen, som jeg lige ved at forklare, er stort set dansk. Så vi er præsente i området lige over broen her. Ja, bestemt. Ja. Så. Men jeg vil give ord til dig. Værsgo. Ja, tak skal du have, du. Og velkommen alle til at få en opdateret præsentation her af Ascelia Pharma, og som super på foregående slide, så kommer jeg til at lave nogle forward-looking statements. Så Ascelia Pharma er fokuseret på at forbedre livet for folk, der har cancer, ved at give dem nogle bedre behandlingsmuligheder. Vi er specielt fokuseret på sjældne cancer, sygdomme eller tilfælde, og vores forretningsmodel til at gøre det her, vores business model, det er, at vi identificerer potentielle nye lægemidler, som kan hjælpe, så udvikler vi dem, og så kommercialiserer vi dem på forskellige måder, sådan så vi kan maksimere adgangen for patienterne og maksimere værdien for selskabsaktionærer. Vi har i øjeblikket to lægemiddelskandidater i klinisk udvikling. Vi har Orviglans, som er i et globalt fase 3-studie. Vi forventer at lancere det med vores egen salgsstyrke i USA i anden halvdel 2023. Så har vi Oncoral, som er ved at starte fase 2, og det studie kommer til at begynde senere i år. Vi er noteret i Stockholm. Vi er et svensk selskab. Vi er baseret i Malmø, har været i mange år, eller altid, kan man sige. Og som du siger, så er det jo sådan et dansk-svensk selskab. Jeg er selv fra Danmark, som I hører, og ud af de fire i ledelsen, så er to, hvad kan du sige, danskere, to svenskere, men de to svenskere, de har arbejdet ganske meget i Danmark, så det er, og det er jo et kendetegn ved alle medarbejderne stort set i organisationen. De har været på begge sider af sundet. Vi har en solid finansiel position, så vi er finansieret et godt stykke ind i 2023. Så det er arbejdsro til at sikre fremdrift og værdi for selskabet. Næste slide. Så vi er i et utroligt spændende stadie lige nu. Vi går fra at være der, hvor der er enormt mange biotech-selskaber, som er udviklingsstadie. Og vi, kan man sige, når vi er i fase 3, så er vi senest stadie i udvikling med Orviglans i fase 3 og Oncoral i fase 2. Om et par år, så er vi et helt andet sted. Så har vi transformeret os til et kommercielt stadie biotech-selskab. Det er der, hvor man historisk ser en utrolig stor værditilvækst. Vi kommer til, inden i 2023 forventer vi at have vores første omsætning fra vores kommercielle organisation i USA, som er sælger Orviglans til sygehusene. Oncoral fortsætter i fase 2, og det studie nærmer sig sin afslutning. Og vores plan er også, at vi har styrket pipeline ved at indlicensere eller købe andre produkter, som passer inden for vores orphan oncology fokus. I 2025 har vi etableret Orviglans som markedsleder, Oncoral er i fase 3, og vi har en eller to yderligere lægemiddelkandidater som under udvikling. Næste slide. Og nu går jeg så i lidt mere detaljer omkring Orviglans. Så næste slide. Så Orviglans er et diagnostisk lægemiddel. Det er noget, man giver til patienterne, inden de kommer ind i en MR-scanner. Og det gør man, så man får en meget bedre billedkvalitet, og man kan nemmere opdage abnormaliteter i leveren. Grunden til at lave MR-scanninger i leveren er primært på grund af cancer. Og det er i vid udstrækning, så er det metastaser, altså cancer, der er startet i et andet organ, tarmen eller bryst eller lungerne, og så spreder det sig til leveren. Eller også er det cancer, som starter med at opstå i leveren. Det er ca. 90% af det cancer i leveren, der er metastaser, 10% der starter i leveren. Når man skal undersøge det, og der er MR-scanninger, det er den bedste måde at gøre det på, så giver man diagnostisk lægemiddel eller kontrastmiddel i dag. Og det, der er problemet med alle de produkter, der er på markedet i dag, det er, at de indeholder gadolinium, som er et toksisk tungmetal. Så har man gjort nogle kemiske strukturer for at minimere toksiciteten. Så i patienter med normal nyrefunktion eller let modsat nedsat nyrefunktion, så er det sikkert og godt at anvende. Det er også det, man gør. Problemet er dem med dårlig nyrefunktion. Der kan de få en potentielt dødelig bivirkning, der hedder nefrogenisk systemisk fibrose. Og derfor så er der det man kalder black box warnings på alle gadolinium-produkter, som advarer mod at bruge gadolinium i de her patienter. Orviglans er baseret på mangan, så der er ikke noget gadolinium i, det vil sige, at den her risiko, den eksisterer ikke for Orviglans. Og derfor så ser vi også som den kommende markedsleder af det her patientsegment, fordi der er de her alvorlige bekymringer med gadolinium-produkterne. Så det er vores fokus, og det er der, hvor vi kommer til at blive verdensledende. Næste slide.
Så det her, det er et eksempel på, hvordan det ser ud. Det her, det er fra et klinisk studie, som vi har kørt tidligere, og det, I kan forestille jer, det er, at patienten ligger på ryggen med fødderne ud mod jer. På venstre side af kroppen der ser vi leveren, så det er det store organ. Man kan se nogle sorte strukturer, det er galdegangene og blodkar, og det er helt normalt. Og det er det selvfølgelig simplificeret, fordi en radiolog vil have mange flere billeder, end vi ser her, så det er bare det eksempel. Den her patient, til venstre side, det er så unenhanced, det er der, når man laver en MR-scanning uden noget diagnostisk lægemiddel. Patienten får så orbiglans, og der får manganen i orbiglans, kommer så ind i alle de raske leverceller, det vil sige, at alle de raske leverceller lyser op. Det betyder så også, at det, som ikke er raske leverceller, i det her tilfælde metastase i den her patient, bliver meget tydeligt, fordi den bliver ved med at være sort. Så her, der kan lægerne se, her der er en metastase, og den metastase ville man ikke have set, hvis man ikke havde brugt kontrast eller diagnostisk lægemiddel. Og derfor så kan lægerne vælge potentielt at lave kirurgi eller give en behandling, lægemiddelbehandling, som angriber tumoren i leveren, og det er vigtigt. Så det er der, hvor vi kan gøre en stor forskel med orbiglans, og hvis vi går til næste side, så kan vi se, at det her det er jo bare et eksempel, illustrativt, grafisk eksempel, men vi har en solid klinisk dokumentation. Vi har gennemført 6 kliniske studier, fase 1 og fase 2, med en konsistent positiv profil på både effekt og bivirkningsprofil. Vi har også gjort det, at vi har taget alle billederne fra de her studier og vores Compassionate Use-program, som vi havde på Herlev Hospital. Dem har vi puttet ind i en database, og så har vi defineret en protokol, og så har vi haft en ny radiolog, meget erfaren radiolog fra Duke University, til at kigge på alle de her billeder. Og Renner Nielsen, han fandt væsentligt forbedret resultat, 33% flere sorte prikker, potentielt tumor, og så så han, når man så på lesion visualization, hvor tydelige er de her, hvor godt er det til at lave diagnostik med, der fik vi noget meget høje signifikante p-værdier. Og det har så gjort, at vi er startet i fase 3. Et af studierne kørte vi i patienter med normal nyre funktion, og der kunne vi godt anvende gadolinium, et af de tidlige studier. Så der sammenlignede vi orbeglans med et leverspecifikt gadoliniumprodukt, og der fik vi, ligesom, det er jo et lille studie med kun 20 patienter, men i den lille studie så vi en nogenlunde ekvivalent effekt af vores, som det, som er standard i den bredere population. Og faktisk 2 ud af 3 her havde højere score for vores produkt. Så det leder os frem til den næste slide, hvor vi har beskrevet det kliniske fase 3-studie, som vi har talt med FDA og EMA om, som potentielt giver os, hvis det er positivt, godkendelse i Europa og USA. Det er 200 patienter, vi rekrutterer i USA, Europa og Latinamerika, og det studiedesignet er, at først får patienten en MR-scanning uden noget, det vil sige billedet til venstre, for et par slides tilbage, og derefter så får de orbiglans, og så tager vi et billede derefter. Så skal vi se, om venstre og højre siden tilsammen er bedre end venstre siden alene, baseret på de her visualization, det her delineation, altså hvor skarp er de sorte prikker afgrænset, og er den raske lever af den mere lys, eller har den højere signalintensitet end i forhold til. Og der har vi jo rigtig gode resultater, så det er et godt klinisk udviklingsprincip, det er, når man har gode resultater i fase 2, hvis man kan bruge de samme i fase 3, så har man elimineret en del risiko. Vi er i gang med studiet. Vi har desværre været lidt forsinket på grund af COVID, hvor man har lavet væsentligt færre cancerdiagnoser generelt, og det gælder selvfølgelig også i vores meget skrøbelige patientpopulation. Så derfor forventer vi først at være færdige med studiet i første halvdel næste år. Næste slide. Så det kommercielle potentiale er meget betragteligt. Vi er i gang med at rampe op og bygge vores kommercielle organisation og stille og roligt op, sådan så vi laver de rigtige investeringer i tid, men den store omkostning, den kommer selvfølgelig først på den anden side af positiv fase 3 data. Vores plan er at bygge en kommerciel organisation på op mod 40 personer i USA til at sælge orbeglærens til de store hospitaler. Vores patienter har flere sygdomme, så de bliver typisk sendt hen på de store hospitaler. Der tror vi, vi kan få en rigtig stærk penetration i det segment. Resten af verden, der kommer vi til at finde kommercielle partnere, som kan kommercialisere, så vi sikrer, at vores fokus bliver på USA, som er det største marked, og det er også der, hvor vi hurtigt kan skabe en penetration og positiv cashflow. Udover USA, Europa og Japan, så er der selvfølgelig en række andre markeder, her blandt Kina, som kunne være interessant at kigge nærmere på, men
vi har forstået for, at vi er ikke et globalt farmaselskab i dag. Altså derfor, så hvis vi lykkes med USA, så er vi rigtig langt. Og Europa og Japan er også et stort marked. Så det er den prioriterede rækkefølge, i stedet for at sprede os over alt for meget. Så hvis vi går til næste slide, så skifter vi gear og går ind på Oncoral. Og næste slide igen. Så Oncoral er en kemoterapi, og vi udnytter, at et molekyle, som hedder irinotecan, er ekstremt potent til at behandle cancer. Den måde, man bruger det i dag på, det er, at man giver det som en infusion på hospitalet hver tredje uge, og så får en patient rigtig høje doser. Når man får rigtig høje doser kemoterapi på en gang, så giver det nogle meget voldsomme bivirkninger. Ved at putte irinotecan ind i en tablet, og det er ikke nemt, men det er vi lykkes med, så tror vi, at ved at give en lavere dosis, men hver dag, at vi kan få en bedre optimering af effekt og bivirkningsprofil. Så hvis vi går til næste slide, så kan vi se det her studiedesign, som fase 2-studie, som vi kommer til at starte senere i år med i gastrocancer, så mavecancer. Der er potentiale for orphan drug designation i Europa og USA, og der er data rundt omkring, der tyder på, at molekylet er aktivt til behandling af gastric cancer. Så vi har sådan en, hvad kan man sige, proof of principle på mekanismen. Vi har vist i vores fase 1-studie, at det bliver, når man tager tabletterne, så bliver det optaget i blodet, det bliver metaboliseret i leveren, som det skal, og det ser ud som om, det potentielt har en effekt. Så det kommer vi til at køre i 100 patienter. Den måde, vi gør det på, det er, at vi tager noget, som er godkendt, en tabletbehandling, der er godkendt i gastric cancer, der hedder Lonsurf, som er ejet af Taiho Oncology, som kommercialiserer i store dele af verden. Og så tager vi den ene arm i studiet for Lonsurf og Oncoral, og den anden for Lonsurf. Så vi ser, får vi en bedre effekt, når vi lægger Oncoral på toppen. Og for et par uger siden, så hvis vi går på næste slide, så annoncerer vi en klinisk samarbejdsaftale med Taiho Oncology, som er en del af Otsuka-gruppen, som er et globalt farmaselskab, og blandt andet Lundbeck har en del samarbejde med Otsuka gennem historien. Taiho Oncology er ligesom cancerdelen af Otsuka, og der har vi lavet en aftale med deres amerikanske datterselskab, om at de har givet os en masse input og råd og vejledning til, hvordan kan vi optimere studiedesignet, så vi har fået insights fra de ting, som ikke bliver publiceret i artiklerne omkring, hvordan man ligesom optimerer det her. Så de giver os insights, og de giver os også Lonsurf-produkter, som jo er ret dyre, så det hjælper også selvfølgelig på vores budgetter. Det, som er rigtig vigtigt at understrege, det er, at vi har fuld ejerskab til udvikling og kommercialisering af Oncoral, så vi har ikke afleveret nogen rettigheder til Taiho Oncology, men vi er rigtig glade for den støtte, de har givet os her. Så hvis vi går til næste slide. Hvis vi skal nå nogle spørgsmål, så skal vi nok til at wrap it off. Ja, nej, det er også fint. Så det er den næste slide var faktisk den sidste. Det er bare at wrap up på, at sige, vores fokus nu er på at starte Oncoral fase 2-studiet, færdiggøre fase 3-studiet for Orbiglans og forberede lancering i 2023. Det er klart spørgsmål. Jamen, det lyder rigtig godt. Jeg tror lige, vi starter lige med Andreas her, som spørger. Det er jo sådan lidt et kritisk spørgsmål, og det er jo fair nok. Jeg har rent ikke nogen omsætning før i andet halvår 2023, og den funding, I har, den løber til 2023 andet halvår. Det er vel også korrekt. Ja. Og hvis vi så får den mindste udskydelse, er det så en udfordring i sådan et selskab som det her? Ja, altså man kan jo sige, det er jo en klassisk biotech-finansieringsmodel, at man siger, nu vi har et ekstremt lovende lægemiddel, men vejen til markedet er utrolig lang. Og så gør man typisk det, at så tager man noget finansiering ind til at komme et stykke af vejen. Og når man så har nået de resultater, og det forhåbentlig er godt, så stiger værdien, og nogle gange ganske substantielt, og så kan man tage ind yderligere kapital til det næste. Men investorerne fra starten, fordi de ved, der er risiko i biotek og lægemiddeludvikling, så ønsker de ikke at finansiere hele vejen igennem. Så der får man ligesom stepwise. Vi er kommet ret langt i lægemiddeludvikling. Vi er jo i gang med det sidste afsluttende klinisk studie inden godkendelsen. Og der har vi penge til at køre hele vejen. Vi forventer at færdiggøre studiet første halvdel næste år, og vi har penge ind til et godt stykke ind i året efter. Så i forhold til, hvis der på grund af corona måtte ligesom komme en yderligere forsinkelse, så har vi, synes jeg, en rigtig fornuftig buffer der. Men det er rigtigt, vi har ikke penge til at bygge en fuld kommerciel organisation i USA. Nej, det må være en step. Det er, at så kommer vi ud, viser, at vi har rigtig stærke data, forhåbentlig ser vi en kraftig forøgelse af markedsværdien i selskabet,
og så vælger vi den rigtige vej til at maksimere værdien for aktionærerne derfra. Så det kan jo, man kan sige, den måde, som biotech-selskaber får finansiering på, det er jo, der er jo flere forskellige muligheder. Der er jo, en af dem er jo at udstede aktier, som man rejser ny kapital. Der kan også være, når man kommer rigtig langt, låneoptag. Der kan også være samarbejdsaftaler, som er med til at finansiere opbygning af kommerciel infrastruktur osv. Så der er mange muligheder for, hvordan vi maksimerer værdien. Men det er det, der er vores fokus. En ting, der faktisk ikke var særlig meget med i den her omgang, nu har jeg jo hørt det mange gange før, men det kan man sige, det er markeds størrelse. Ja. Som jeg jo, man bliver altid lidt forpustet, når man hører om det der, og så det er jo klart, at alle skal jo bruge det her på en eller anden måde globalt. Så kan du ikke lige sige lidt om det der med markeds størrelse, og så den, altså hvad vil ligesom blive til jeres indtjening? Det tænker jeg er ret vigtigt at forstå. Ja, så man kan sige, vi har brugt, altså der findes jo ikke noget produkt til den her patientgruppe i dag. Og så vi er fuldstændig pionerer. Det giver os nogle udfordringer, fordi vi kan ikke bare slå op et eller andet sted og sige, at markedet er så stort. Og derfor har vi brugt rigtig mange ressourcer til at forstå, at markedet har en stor størrelse. Og vores chief commercial officer, Julie Brogren, var tidligere for et år tilbage i Novo Nordisk, hvor hun sad i Global Launch Office for at planlægge Victoza-launchen. Og det gik jo rigtig godt, så vi er glade for at have hende her i teamet til at forberede Orbeglans-launchen. Så vi har været inde og tale med naturligvis en masse læger, men også det, der hedder payers, altså det sundhedsbetalere. Og i Danmark så har vi jo en offentlig sundhedsbetaler. I USA der har man mange private sundhedsforsikringer og også nogle offentlige. Og der har vi indtalt med faktisk mere end 75 repræsentanter for de her. Så det er meget, meget omfattende arbejde, vi har gjort til at forstå, hvordan ser de på prissætningen for sådan et produkt. Og der har vi fået masse feedback, og baseret på den feedback, og baseret på den analyse, vi har lavet, meget detaljeret analyse af, hvor mange scanninger sker der rent faktisk af de her patienter, så mener vi, at markedsestimatet er 500-600 millioner dollars i USA, Europa og Japan. Og du kan sige, man får jo sjældent alle patienter, som tænkeligt kunne have gavn af det her produkt, men i og med alternativet er ret dårligt, så synes vi, at vi har en rigtig stærkt argument for, at vi kan få en meget signifikant del af det marked. Og det er også derfor, du vil bygge din egen organisation op. Ja, fordi hvis vi finder et partnerskab i USA, det vil jo ligesom være den nemme vej, så kommer vi også til at aflevere en meget stor del af værdien af det marked. Og det amerikanske marked er det suverænt største enkeltmarked i verden, også for Orbeglans, og derfor så vil vi godt bevare den værdi på vores hænder. Men vi synes, det er rigtigt at finde partnere andre geografier, som kan investere i de markeder og bygge en revenue op, hvor vi så kan få en royalty af det. Men det amerikanske marked synes vi er så attraktivt, at det vil vi holde for os selv. Magnus, jeg siger tusind tak. Vi er desværre nødt til at stoppe her. Det er jo sådan en kort appetitvækker, og hvis man har lyst til at se mere til jer, så er det jo bare at gå ind på jeres hjemmeside. Der synes jeg, der er rigtig mange ting, man kan finde der. Så tusind tak, Magnus. Tak for nu, og tak til jer, der lyttede med. Og tak for spørgsmålet. Tak for nu, ja. Hej igen. Ja, hej.